Her der ses der en retvinkletrekant, og her ses der en vilkårlig. Den første formel, som hedder T, er lige med en halv gange H gange G. Det er altså til at regne arealet ud på trekanten, og formlen kan bruges på begge trekanterne. H det står for højde, og G det står for grundlinjen. I den næste formel, den her med, den hedder T gange en halv gange A og gange B gange Celsius parentes C. Det er altså til at regne arealet ud på en vilkårlig trekant, hvor der vi bruger graderne, som står her. Celsius parentes C. Så det vil sige de grader, der er hernede ved det store C. Den næste formel, den her, der hedder Pythagoras, der hedder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Den bruges til en retvinklet trekant, og det er altså til at regne vinklen ud hernede på C'eren. Den her formel, det hedder cosinus parentes A er lige med B divideret med C, det er altså til at regne graderne ud på A på en retvinklet trekant. Og sinus parentes A divideret med C, det er altså til at regne graderne ud på den retvinklede trekant og heroppe i B'eren. Og den der hedder tangens parentes A, det er altså A divideret med B, og det er så til at regne den retvinklede trekant ud. Og det her nede i C, der hvor man så ofte laver en firkant, fordi den er 180 grader, fordi den er retvinklet. Og så har vi den her formel herovre, der hedder C i anden, er lige med A i anden plus B i anden minus 2AB gange med cosinus parentes C. Det er altså til at regne C grader ud. Og på den her linje herovre, det er der hvor vi har lille a, det er altså længden, og her har vi lille c, og herovre har vi lille b. Det er altså modsatte selve de hjørner, vi skal regne ud, hvor graderne er. Og herovre har vi lille a, lille b og lille c. Og her nu har vi den næste formel, den hedder cosinus, er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med a med 2 plus a plus b. Og der er altså linjerne og længden på de linjer, vi har her, så det er lille a, lille b og lille c, hvor vi kan finde ud af, hvad graderne er hernede i c. Og den her måde, der har vi a divideret linje a heroppe, og det er så divideret med graderne her i sort a. Og så har vi b på den her linje, divideret med graderne her på b. Og så har vi lille c, så det er den her linje heroppe, som skal divideres med graderne på det her lille c. Og den skal så bruges til en vilkårlig trekant.